Salut à tous, je m'appelle Sarah Andersen et je suis étudiante en journalisme. Cette année, je suis en Erasmus à Copenhague et ce week-end, je vous emmène à Samsø. Samsø est considérée comme l'île la plus écologique du Danemark et se présente comme un modèle à travers le monde entier. C'est parti pour un reportage 100% écolo. Jo, det hele det startede faktisk tilbage i 1997. Vores miljøminister Svend Auken kom tilbage fra Kyoto. Og derfor ville han ligesom prøve at etablere et slags pilotprojekt på blandt nogle af de små øer, for at bevise, at det var muligt at blive selvforsynende med vedvarende energi på kun 10 år. Og derfor så udskrev han en lille konkurrence omkring det her blandt småøerne. Og masterplanen den var faktisk så god, så Samsø vandt. Donc en gros, Samsø, pour résumer, c'est 10 éoliennes en mer, 11 éoliennes sur terre et 2,5 hectares de panneaux solaires. Nous allons rencontrer Alice et Carl-Johan. Alice est née à Samsø et y a passé toute sa vie. Elle a donc vécu la transition énergétique de l'île. Et il y a quelques années, le couple a décidé d'installer une éolienne dans son jardin. Når vi ikke selv kan have brug for nok strøm fra vindmøllen, så skal vi købe igen fra energi i Aarhus. Ja, okay. Og det skal vi jo så give mange flere penge for, end det vi selv kan producere. Ikke okay. Også? Mm-hmm. Vi får 60 øre per kilowatt ved energi. 60 øre, okay. Yeah. Ja. Men hvis vi, når vi køber strøm ved energi, der giver vi over 2 kroner per kilowatt. Men derfor skulle den jo gerne producere. Det skulle jo gerne blæse så meget, så at den producerer så meget, så vi kan have varme. Hvad skal det blæse, Carl-Johan? 4-5 stykker? 5 sekundmeter. Ja, 5 sekundmeter. Ja. Så går vi ned, og så starter vi den igen. Ja. Og hvad kan man sige? Det er privat. Et puis on a rencontré Annette et son mari. Ils voyagent beaucoup en bateau, bateau sur lequel ce couple de retraités a installé éoliennes et panneaux solaires. Dem har vi fået, fordi vi tit ikke går i havn, men ligger ude for anker, eller ved en bøje, eller ved en klippe i Sverige. Okay. Og så kan vi ikke, så har vi ikke el nok, batterierne kan ikke klare. Men det her, det fungerer. Det er billigere. Ja, ja. Nej. Ikke så meget, måske. Fordi det giver os friheden til at være fri for elledninger. Det er det. C'était un aperçu de Samsø. J'espère que cette mise au vert vous a plu. Moi, je suis curieuse de savoir comment ça se passe chez vous. Est-ce que c'est pareil? Est-ce que vous connaissez des endroits similaires? En tout cas, n'hésitez surtout pas à nous le faire partager. Et moi, je vous dis à très bientôt.